Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg har tænkt mig, at det bliver en julegavehaul, men det er ikke for at prale eller noget. Det er bare sådan, så I kan se, hvad jeg har fået og sådan. Men det er overhovedet ikke for at prale, okay? Mine egne penge. Jo. Så fik jeg af mine 3 kusiner og min tante og onkel, fik jeg den her trøje. Jeg ved ikke helt, om I kan se den, men det er sådan... Ja, det er sådan en silketrøje med sådan gennemsigtig sort heroppe, og så nogle farver her. Så ja, og samtidig med det fik jeg også et par pisesøringe. Ja, det var jeg bare rigtig glad for. Så af min mamma og morfar og onkel fik jeg det her armbånd, og det er bare mega. Jeg har bare ikke været nede i butikken og få det klippet, fordi sådan, det er et magnetarmbånd, ikke også? Men det var virkelig alt for stort. Så jeg skal ned i butikken og få det klippet af. Sådan, måske sådan et her stykke klippet af. Ja. Altså jeg fik selve armbåndet af min mormor og morfar, og så fik jeg det her vedhæng af min onkel. Og så fik jeg den her af min lille søster, og det er en nejlak fra L'Oréal Paris med sådan nogle prikker. Den er bare god. Og så fik jeg den her glitter nejlak med Depend af min anden søster. Ja. Og så af min lillebror, så fik jeg virkelig en god gave. Jeg fik en guitar. Og jeg havde godt nok fået den i foråret. Skulle sådan 2 måneder før, ikke? Men det var fordi jeg havde fundet den, og så kunne de ikke lige... Ja, havde de ikke noget pakket den ind, og så sagde de her, det er bare en forskud på julegave fra din lillebror, okay? Og den blev jeg bare så glad for. Og så mine 3 fæstre og farmor fik jeg en parfume, som det er sådan, selvom jeg ikke havde fået jeg ikke havde ønsket mig parfume, så fik jeg det alligevel. Og så fik jeg den her parfume. Jeg har fået mega mange parfumer og en nejlak. Så nu har jeg en nejlak. Og så af min mor og far fik jeg den her. Yeah. Det skal lige sige, at jeg mangler stadig at få fra min farmor og farfar. Altså de rigtige, og sådan min farbror og familien fra Polen og sådan, ikke? Så ja. Men så min mor og far fik jeg den der. Og så fik vi alle 3. Min lillebror fik ikke vel, men alle 3 piger fik det her. Og det er et fjernsynsophæng. Og sådan, min midterste søster kunne ikke sådan lige forstå, hvad det var, vel? Så hvad skulle vi bruge det til? Så fandt vi det her ude i skuret. En til os alle hver. Og det er jeg bare virkelig glad for. Og ja, det var bare sådan... jeg havde godt nok ikke fået alle mine gaver, men jeg kunne bare ikke vente med at lave den, ikke? Så hej!